Det var den første, vi har pakket. Så nu er hele den her færdig. Nu skal vi printe nogle shop labels ud. Nu ligger man. Nu er den printet. Nu skal vi vente på, at den kommer ud. Nu skal jeg hjælpe med at pakke de her. Så har vi pakket den her. Og som I kan se her, så er det i gang med at lave det som årsager. Og Randerbo her, den er i gang med lækker mad. Så 125 lækker. Og man kan se, det er kylling, der kigger ind i. Når den har den her, når den har en af de her, så er det en kylling. Hvis den har to, så er det kød. Hvis den har en, så er det vegetar. Så nu skal vi til at fylde 25 op her. Så det gør vi. Den her, de mangler 10 kylling og 25 her, så det skal vi til at gøre. Så nu har vi puttet 10 i den her, og nu mangler vi bare at putte 25 her. 25 stykker, here we go. Så nu vi har lavet de her 25 kød. Nu skal der 8 kød her. Så nu har vi puttet 8 kød her, så nu er den færdig. Nu mangler vi kun den aller sidste, og så skal vi til at køre. Nu skal der 5 kød her. Nu har vi lavet den. Og vi hygger os af det hele, og samosaen er her. Og alt i alt, så har de omkring 210 samosaer i alt. Ja, så vi skal hygge os, og det bliver hyggeligt. Vi glæder os.
aflevere til en til butik. Nu er vi på vej ind med de her soser, så den skal vi lige slå. Bilen er lige blevet tør på benzin, og vi har ikke nogen dunk eller noget til at fylde den op. Og vi ved ikke helt, hvad vi skal gøre. Vi prøver, der ligger simpelthen kog herovre, så vi prøver at gå over og hente bilen. Det er helt godt. Så vi må finde en dunk og så putte benzin. Så nu har vi fået benzin i efter 40 minutter, så nu er vi i gang med at køre igen. Så er jeg endelig kommet tilbage. Det var meget hårdt.